The criticism is stepped upon, and we're paying the last 50.
Herret har aldrig stukket af fra afvænningsklinikken. Herret har aldrig fået foretaget faderskabstest på live tv. Jeg er helt sikker, at familien står det for. Det er jeg ingen tvivl om. Jeg var ikke engang fået Herrets polterarm til at fungere. Vi løb tør for coke, før klokken det var 7 om aftenen. Okay, lige en stor hånd til. Jeg er ikke nået til historiens højdepunkt endnu, vel? Det der, hvor Mr. Perfect forsvinder ind i et klædeskab i et kvarter med 2 gram hash, en flaske jærmeister og en dværg i Spider-Man-kostyme. Yes! Okay. Okay, altsammen. Hele ideen med en potterappen er jo, at brudgommen skal have lov til at tage sig en sidste gang, før han smager ikke troskab til hvem han elsker. Det her, han lægger sit gamle liv bag sig. Det liv, hvor hans fejl og mangler, hans seksuelle eksperimenter. Alt det betyder efter i dag ingenting mere. Jeg skal faktisk selv give det til min fantastiske kæreste Linda i morgen. Mange tak, tusind tak. Tænk at begynde et nyt liv. Et liv med og i kærlighed. Nogle vil måske sige, what's love got to do with it? Eller, love is a battlefield, men de personer tager fejl. For størst af alt er kærlighed. For helvede. Debbie. Og både for Nørres forlov, David er sammen. Vi tager lige en kort pause, men mens I nyder jeres møre bøffer eller fisk, så vil George her tage med på en lille rejse siden to med en sang, han har valgt at kalde La Musica Para La Digestion. Fordøjelsesmusik, om man vil. Velbekomme. It's a romance.
gutter, der er ballet tilbage til Dreamers den natten. Vinderen får lov til at lave en demo med ham, der producerer Bon Jovis album. Og jeg har altså meldt sted. Åh, den 18. Der skal vi spille i til familiens sportsbryllup. Og? Og? Ja, helt ærligt, Sandy. Hvad har du tænkt dig? Skal bare lade være med at dukke op til den vigtigste dag i jeres liv? Og hvad så med vores liv? Kan I over hus, hvorfor vi lavede det her band? Money for nothing. Chicks for free. Det er sgu business, det her. Og vi bliver nødt til at tænke mere som businessmen. Vi skal udgive vores musik. Promovere os. Udnytte vores kontakter. Vores kontakter. Den eneste kontakt, vi har, det er ham værmanden fra Channel 2. Han der lader på dig på Arby's. Ej, ham ringer jeg ikke til igen. Ej, det sker bare ikke. Hør her. Vi skal nok finde på noget. Men lige nu skal vi altså ud og fejre, hvad vi har til starten, som en fri mand. Det er virkelig pænt ærgerligt, men jeg bliver sgu nødt til at skrive den her sang færdig til mit bryllup. Kom nu, mand. Vi har planlagt den vildeste aften. Jeg har lavet quiche. George har lavet quiche. Sorry, drengen. Den sang var virkelig vigtig. Det sagde du. Kom, George. Når nu Robbie skal med alligevel. Så giver jeg sgu en stripper i stedet. En stripper? Du har brug for noget professionelt at tale med. Sådan. Glenn? Undskyld, jeg troede, det var min kæreste. Nej, det her er Touch of Class. Ikke Touch of... Undskyld, hvad? Hej. Hej, Julia. Hvad laver du? Jeg var i gang med at spille en sang til min kæreste, Linda. Nej, hvor sødt. Hvor er hun heldig? Ah, det er nu mig, der er heldig. Linda er en gudinde. Hun kom til en koncert for 7 år siden, da jeg spillede hele bandet. Burning Sensation! Det var bare kærlighed på første blik. Det er bare som om, jeg ikke kan få den her sang til at fungere, og det skal være færdigt til i morgen. Må jeg høre, hvad du har så videre så? Jeg er måske lidt ufærdig. Men okay. Her er en sang til puder min. Jeg er så høj som hvad jeg vil med fien. Jeg vil holde din hånd i min, til de fylder med formalin. Det er lidt dyster. Det er så svært at skrive en sang, at du ved det. Jamen, hvorfor prøver du ikke bare at skrive, hvordan du har det, når du tænker på hende? Fantastisk. Skriv det ned. Fantastisk. Linda, du gør mig fantastisk. Og du holder min hånd, så den ikke bliver spastisk. Og havde jeg sprængstof, så gjorde du det plastisk. Og stive hofte, den gør du elastisk. Åh, Linda, jeg under din hæl. For dit smil hele. Når en PJ er myrder en selv. Linda, du gør mig. Du skal ikke være bange for det, du som er fantastisk. Wow. Vil du ikke love mig noget? Jo, selvfølgelig. Hvis jeg rent faktisk bliver gift, vil du så ikke synge til mit bryllup? Jo. Og vil du også lige love mig, at du ikke synger den her sang? Det er nok glemt. Nå, jeg må nok også se at komme videre nu. Men tak for hjælpen med sangen. Jamen, anytime. Altså, jeg håber bare, at dit bryllup bliver fantastisk. Jeg tror bare, jeg tager telefonen i stedet for mig. Det
Glenn? Jules, gæt hvad jeg ringer fra. Hvor? Min bil. Men hvordan har du fået telefonen i bilen? Nu skal du høre. Det hedder mobiltelefonen. Du kan tage med dig over alt. Altså, batteriet det er lidt tungt. Men udtagelsen, den er fine. Cool. Nå, men anyway, Jules. Jeg ved, du står mig hjemme, men Martin han har skaffet glæder til næste kamp i aften. Og jeg sagde til ham, at det kunne han godt glemme, fordi det var vores årsdag. Men han sagde bare, at de var vildt svært fattige, og det er lige bag spillerne. Jamen Glenn, vi finder da bare en anden, der jeg spiser middag sammen så. Fantastisk. Hey, ved du hvad? Jeg får min sekretær til at tage bord på din karusel. Restauranten, der drejer rundt? Ja, præcis. Den ud af klasse 14. Du kommer til at se det eventyrlige klimtende lys fra Newark. En gang der er 3. kvartal eller sådan noget. Jeg har altid drømt om at komme ind på den restaurant. Men nu skal du. Glædelig årsdag, skal du. Glædelig årsdag, Glenn. Thank you.
Ja, evighed. Robbie? Tror du ikke lige, vi skal prøve at ind til den der? Nej, det går nok. Men jeg ser bare noget med håret eller med kjolen eller noget. Lige næste måde kom lige forbi. Det var da pænt af hende. Hun siger, at jeg skylder den her besked. Besked? Fantastisk. Besked. Så er vi ved at samle ind til Robbie. Mhm.
Vi giver ham en kog. Altså en frugtkurv. Hvad er nu lækkert i? Kig mig sådan noget. Vidste du egentlig, at han havde skrevet en sang til den der? Jeg mener, nu kommer hun jo aldrig til at høre den. Nej, det vidste jeg ikke lige. Men når nu Glenn går på knæ i aften, så skal du jo også til mig. Okay, okay, slap lige af, kiwi-kvinde. Okay. Julia! Min skat, er du herinde? Er min mor her stadig? Du forsvandt bare. Mor, hvor sødt er der at komme forbi med mit arbejdstøj. Men altså, jeg mener, jeg har virkelig jeg har brug for plads og ro lige nu. Hold i mit skat. Hun er ved at flække helt ud af himlen. Igen. Prøv lige at skat. Tag det nu roligt. Der er kun to mulige grunde til, at en mand inviterer en kvinde på et karussel. Enten så vil han gifte sig med hende, eller så vil han dumpe hende i stedet, hvor hun er helt sikker, hvor hun ikke laver en scene. Tror I ikke lade noget på at dumpe mig? Flot arbejde til en dag, selvfølgelig ikke min lille skat, men hvis han jo ikke kan få det sagt, så skal det ikke give ham et lidt puff. Du ved, et glimt i øjet, et lille smil. Ja, du kunne give ham en forfærdelig graviditetstest. Mor, jeg tror ikke, den slags kan få glemt. Han er noget smartere end far. Men han vil så spille 4 år af mit liv. Ej, tag det roligt. Det hele kommer til at gå helt fint. Er det rigtigt, Tanda Andy? Selvfølgelig. Der er ikke skidt af tvivl i mit sind. Tro på os. Det er jeg, det sker. Vi er til for en god at høre det sekund. I følge hver eneste uge igen. Hver femte sekund har du chancen igen. For få ham på knæ og gør dig glad. Det er en udfordring alle kvinder og mager. Så helt kan jeg sikre, at alle fungerer. Så ved vi ikke, at man snakker kun. Men det er nok bestandig bedre. Smart soup, soup, and double.
resten af mit liv. Lad mig bare et lille bitte fem i. Ej, jeg troede aldrig, det ville tilbage mig. Okay, Glenn, så er det nok. Jeg ved godt, hvorfor vi to er her. Godt. Ja, det er slut, er det ikke? Hvad? Jeg er slut med os to. Slut med at være kæreste. Jo, det er det faktisk. Jeg var bare snart med. Åh gud, igen. Det her er alt, der gør det samme for bandet. Vi skulle da ikke klare det uden forsanger.
Jeg arbejder ikke i McDonald's én gang til. Robby, hør her. Du må sige, hvad du har at sige, så gider jeg ikke høre det. Jeg fandt den her tape fast på din dør. Jeg har tilladt mig at læse den, og jeg synes virkelig, at den sætter ting i perspektiv. Du skal bruge din smerte som brændstof for at nå toppen. Hvis du ikke kan gøre det for dig selv, så gør det for os. For bagen. Kom nu. Lad os se, jeg kommer afsted. Jeg lover dig nok, så får du det bedre. Hvad med dem? Manden med en kiksede frisyre.
ikke min frisør. På håbets sky. Nej, den er forfærdelig. På håbets skyggeside lurer frygt. Frygten for aldrig at finde sin Donatella eller sit hjertes udkårne. Men hvad nu hvis det hele bare er træk? Hvad nu hvis der ikke er nogen udkårne til mit hjerte? Eller til nogen som helst andre som den sags skyld? Helt ærligt, Shane. Hvor udkårne er Donatella egentlig? Jeg mener, hun sveder mere end nogen kvinde, jeg har set. Og bare ved fordi hun er kæmpe! Kan det ikke forklare hele den der aquavandfaldet, der vælter ud over kjolen på hende? Og Shane. Jeg har kun kendt hende i en time. Kun en time. Men allerede nu er jeg ved at blive sindssyg af hendes pilende babyjammerstemme. Shane! Han så min fødder! Åh, undskyld, Donatella! Det er ikke kærlighed. Det er bare sådan, at nogle af os, der er til stede her til aften, aldrig kommer til at opleve ægte kærlighed. Jeg ved, at jeg ikke kommer til det. Og jeg er ret sikker på, at ham der heller ikke gør. Eller drenge med overskægget. Wow. Eller med alle mutanterne på min. Men det værste med det hele er, at jeg, den omvandrende togulykke, overskægsdanden og mutanterne på min, bliver nødt til at sidde her og lade som om vi er glade på jeres vegne, fordi jeg har fundet kærlighed. Men hvad nu hvis vi slet ikke er glade på jeres vegne? Hvad nu hvis vi slet ikke er glade?
Robbie? Robbie, er du okay? Er det gået? Næsten. Der er stadig et par stykker, der er ved at afgive forklaring til politiet. Jeg tror, jeg ligger i topmuren. Robbie, hvorfor kommer du ikke op ad en sølop og hjem? Nej, jeg bor herinde nu. Hør nu. Du er jo bare ked af det med hende Linda. Men altså, helt ærligt. Hvilken gudinde vil behandle en sød fyr som dig, sådan? Det hele skal nok blive meget bedre, når du finder en anden. Tro mig. Der kommer aldrig nogen anden. Nej, ikke så længe du bliver en. Måske var det en dårlig idé at blive forlovet. Jeg mener, se dig, du er glad, og du er ikke forlovet. Faktisk så... Er du nu også blevet forlovet? Mhm. Robbie, du vil stadig synge til mit bryllup, ikke? Du lovede mig det jo. Julia, jeg ved godt, hvad du prøver på her, men det kommer bare ikke til at fungere, okay? Så i dag var ikke din dag, så dit show var ikke dit hit. Hed og blot at se dig som den hyggelig sorg, hyggelig skidt. Skønt håbet ikke er der mere, på høsten igen. Der må da være andre mærkedage, hvor man har brug for lidt underholdning. Men,
mærkedag. Hvordan skal det forstås? At i dag har Jerry Shapiro lagt barndommen bag sig. I dag træder Jerry Shapiro ind i de voksnes rækker. I dag, Jerry Shapiro, er du en mand. Nemlig knægt. Det er dig, jeg snakker til. Hvordan vil du glemme mig lige senere? Den ene scene?
jeg tager muskler. Ja, det var ret sjovt. Jeg har så mange muskler. Og du var fandme lækker dengang. Har jeg sagt noget forkert? Kom nu, Robbie. Hjælp lille pige nu. Ved du hvad? Hvis du kan stå passet, så gør jeg det. Mød mig udenfor om 10 minutter. Du bare har tid. Jeg knakker på, når du står bare bag mig.
skyde ind. Jeg mener, den er virkelig, tror jeg... tror jeg, det er paljetter, eller? Nej. Nej, okay. Okay, så skal lige lægge en lille smule op, men... Ellers så kommer det til at se fantastisk ud. Jeg mener, Glenn han kommer ikke til at kunne holde fingrene fra dig. Kysset i kirken. Åh, det bliver bare vildt frækt. I kirken? Foran hele familien? Og Gud? Tror du ikke, de vil synes, det er lidt klamt? Klamt? Mm-hmm. Hvad havde du forestillet dig? Et tandekys med smalle læber? Nej, et kys med tynde læber. Let åben mund. Ingen tunge. Ah, der er vel nødt til at være sådan lidt tung. Okay, lidt tung, men jeg mener altså ikke noget... Porno-tunge. Hvad for noget? Porno-tunge. Okay. Siger det? Altså kirketunge. Hvad er kirketunge? Det er lidt svært at forklare. Hvis det er svært at forklare, så må du hellere vise det jo så. Men... Pia, jeg vil nu også... Robbie Jane har både plads. Du stikker heller ikke af nogen vej. Jeg bliver nødt til at se det her kys. Kom over. Ja, jeg er voksne mennesker, og hvis jeg skulle komme med min professionelle vurdering, så er jeg nødt til at se det her kirketunge kys. Okay, men også kun for oplysningens skyld, så... Ja, ja. Du må nu kysse broden. Okay, det er det måske nok.
coming. Thank you.
penge til. Det ligger om sikkerheden i pengehus. Ja, det er selvfølgelig vigtigt for nogen. Det er vigtigt for nogen. Det er vigtigt for alle. Så er jeg nok på den, men... Alle. Så er jeg nok på den, men måske kan jeg ændre mig. Alle. Måske kan jeg ændre mig! Det her, det er værtsindens tidsalder. Kan du lukke det? Betyder det, at du vil hjælpe mig, eller? Men jeg vil hjælpe dig. Jeg gør som millionær. Jeg tror aldrig, jeg bliver lige så succesfuld som dig, Dan. Næh, og du starter også forstået mig. Men det her, det er mega rocket. Alt kan ske. Alting er sødt. Så tune ind på Power Lunch, og husk dit slips er rød. Held kommer ikke bare flyvende til byen. Når vil du frem i verden, så handler det om ryg. Jeg vil mærke om sådan det. Det handler kun om ryg. Folk mener det her er et liv fyldt med trus. Men selv din sted og straks er godt i konto i blus. Det er stensikker for dit bord. Der er ingen, der gider betale 3 dollar for en kaffe. Hey, jeg har noget. Min svoger, han arbejder for Coca-Cola, og de har tænkt sig at lancere den nye opskrift, og de har tænkt sig at lancere som new code. Det er det, jeg snakker om. Få fat i alle de Coca-Cola, jeg kan. Kan du se, hvor du? Det handler kun om bryg. Helt fra min verden. Så handler det om bryg. Helt fra min verden. Så handler det om bryg. Hvor en job, hvis man går på, så siger du. Pas på din ryg, bror på din karakter. Men her gælder ingen kære mor, for din mor arbejder ikke her. Det handler kun om ryg. Så handler det om ryg. Så handler det om ryg. Sæt dit bedjent under spart i dag. Kulær i fræs, den har du sat. Du må lige gøre det værd. Ingen kom af næst. Så handler det
Og hey, du er lige. Ja, efter den aften på klubben, der troede jeg, at du ville ligge underdraget i minimum en uge. Ja, det var ikke mig. Det var min onde tvillingesøster. Fulia Max Britter. Hvordan gik det med dig og Robbie? Skete der noget? Altså, vi kyssede lidt. Kyssede? Hvem kyssede hvem? Kyssede du ham, eller kyssede han dig? Okay, altså, jeg kyssede ham. Så der skete ikke noget? Nope. Intet. Men han har ikke høje tanker om igen, så meget kan fortælle dig. Han sagde faktisk, at han var en idiot. Hvorfor synes han, at Glenn er en idiot? Hvad siger du? Jaloux? Hvorfor? Sagde han hvorfor? Sagde han helt præcis ordet jaloux? Ja. Altså, vil jeg tro, det er på Glenns succes, ikke? Hvad skulle det ellers være? Du ved godt, det kan være svært for de der guitarist-typer der. De er jo super sjove at være sammen med, men når det kommer til stykket, så vil de jo egentlig bare allerhelst have stabilitet. Du ved, en med hus og bil og et fast godt job. Præcis så lige som Glenn. Ja, vil du høre en hemmelighed? Nogle gange, så tænker jeg faktisk, at Glenn var sødere, da han havde mindre. Tror du, penge ændrer folk? Ja. Altså til det bedre, ikke også? Yeah.
Rosie? Rosie? Hej! Hvad? Skal du være med til at spare kroppen op til en gammel sang? Nej, ellers sagt du. Jeg kom egentlig bare forbi med en gave til Robbie. Hvad? Det er noget papir, sådan, som han kan skrive sin musik på. Hans navn står på hver side. Sådan sejt med flammer og sådan noget. Altså, ikke noget særligt. Men det er som en tak for al hjælpen med bryllupsplanlægningerne. Det bliver han stensikker glad for, vel? Robbie er bare ikke lige hjemme lige nu. Og Sammy og George, de var også forbi tidligere, men Camille skulle ikke lige at fortælle dem, han droppede ud af bandet. Hvad? Dropper Robbie ud af bandet? Jamen, det kan han da ikke. Jo, det var noget med, at han havde fundet et eller andet smart job inde på Wall Street. Det er også meget forståeligt, når han egentlig snart gerne vil flytte lidt for sig selv. Og så behøver han jo ikke at til varmvandbeholderens larm, eller når mig og hans bedstefar har hyggetime. Okay. Men hvad laver Robbie på Wall Street? Han er musiker. Hvad laver han med alle de der finanslyngler? Jeg spiser slyngler til morgenmad hele dagen. Hvad? Hvad? Okay, så jeg tog ind og fik mig en lille sludder med din kæreste, og han satte mig ind i gamen. Hvad, du glemmer mit job? Korrekt, du mundte lille dagen. Nå ja, i øvrigt bedste. Bedste! Bedste! Ja? Jeg ved godt, det snart er lidt guldbryllup og alt det der, men jeg er simpelthen overdænget med arbejde, så jeg bliver sgu nødt til at melde pas på at skrive sangen til din digtfærd. Det forstår du godt, ikke? Det er selvfølgelig helt okay. Robbie, hvad sker der? Er det rigtigt, at du er ved at droppe ud af bandet? Helt ærligt. Bandet kommer alligevel ingen steder. Altså, det er bare spild af tid. Jeg kommer ingen vej med at bare skrive musik om hjerter og blomster. Jamen, jeg troede, at du var hævet over det der materielle bullshit. Ja, men we're living in a material world, og I'm a material girl. Boy. Hvad? Du må sgu da kunne forstå, hvad jeg mener. Altså, du er da selv helt vildt med det der materielle bullshit. Mig? Ja. Jeg er servitrice, og jeg bor hos min mor. Ja, og derfor gik du med Glenn. For han har penge. Du er en kæmpe nar! Test og musik. Og Robert J.R. Ja, så Robbie, hvad skal det være? En kæmpe nar. Nej, den kender jeg ikke. Det er en vodka-drik. Ikke noget som helst. Hvad, drikker vi eller ej? Det var planen. Hey mand, hvorfor er du her ikke på dit smarte Wall Street job? Jeg er syg i dag. På din anden arbejdsdag? Hør her, drop moral, drøm. Enten drikker I, ellers kan I fuck af. Hvem er ham der, og hvad har han gjort med Robbie? Jeg kan ikke genkende ham mere. Kommer ikke til vores øveaften. Kysser med min eks. Fyre, som også har family pack, men kysser ikke hinandens ekser. Right time, putte. Ricky, pink squirrel. Kom nu, Robbie. Hvis der ikke snart sker noget godt for det her bank, så tror de med at gøre mig til manden over på juicebaren. Så kommer jeg aldrig væk igen. Ved I, hvad jeg er langt kvinder? Jeg skal nyde det uforpligtende. Og så længe det varer. For så snart du bliver følelsesmæssigt involveret, så ja, hvad gør det så? Så river det hjertet ud af røven på dig. Præcis. Men
skete der noget med en klare hånd? Nej. Hun kysser mig én gang. Men jeg er ikke først lige holde. Tak, milde Gud og Jesus. Jeg er først lige Julia. Hvad sker der for det? Jeg ved det. Hun har forlovet med en anden mand. Da jeg prøvede at blive med som venter, blev hun rasende. Og nu hader hun mig. Jeg giver luder. Så nu er det slut med det der materie, med det der følelsesmæssige plat. For nu af vil jeg sange ny dag mig hver aften, og smide ud igen morgen efter. Det kan jeg lige høre. Mænd for som os har det bedst, når vi flyver solo. Mænd som os kører bare på klatten. Tro mig. Nøgne, når du fugl og tripper. Ingen siger, du er en forgænger. Når hendes gave er en teenage-tripper. Ingen brød går i tørre hår. At de fede lår skal vælge. Et tænkler selv at tro. Lad dobbelt have en tro. Lad festen starte. Thank you.
Perfekt! Julie, skat, du ser simpelthen perfekt ud. Hvad er du galt, skat? Kan du ikke lide kjolen? Det er simpelthen for sent at få den bygget nu. Kjolen er fin, mor. Gud, skal tage for lov. Jeg var lige ved at blive bekymret. Mor? Mhm? Kan du egentlig godt lide Glenn? Glenn? Hvad skulle jeg dog ikke kunne lide? Glenn? Han er rig, han er smuk, han er charmerende. Han er rig, og nu har han bare det hele. For han har dig, min skat. Ja, du skriver der tusind sange. En søg.
Åh, hey, bryllupsfyr. Jeg troede, du var syg. Nå, men anyway, drengene og jeg, vi har noget før. Hold dig armen på aftens. Kom for det. Hør her, Glenn. Alt det der med at være Jimmy O2, det stopper nu. Julia er en fantastisk pige. Hey, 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 Bobbelen. Jeg ved godt, du har en ting for Julia. Nu vil han vinder. Så klem alt om at snøde til hende. Hvad så må vi afgøre det her lige nu her? Hvis jeg vinder, så fortæller du Julia det hele. Og hvis du vinder, så... Nå, jeg vandt. Du kan skrive en sang om det. Den kunne hedde, jeg fik ind på turen for at blande mig andre folks sager. Det hedder sådan en kanskje sang. Og i øvrigt, så er du fyret. Tilbage, tilbage, ned tilbage, hvor de er.
idé! Okay, men det er jo ikke meningen, at man skal true for sin polterarm, vel? Fortæl ham det nu! Fortæl ham hvad? Jeg ved ikke engang, om han vil... Altså, ej, men nogle gange med mig, så kan jeg jo overraske hende. Du ved godt, hvad jeg mener, ikke? Lidt. Ja, fortæl ham det nu bare. Robbie? Hej? Er Robbie hjemme? Han er optaget. Hvad? Du er Linda, er du ikke? Jo. Robbies kæreste. Så I to er... Ja, altså... Jeg har prøvet at date, men det er som om, at Robbie og jeg har den her dybe forbindelse, og som om vi aldrig nogensinde har slået op. Skøn! Skal jeg give Robbie besked eller noget? Ja, vil du ikke sige, at Julia var forbi, og at hun ville... Nej, ved du hvad, det er lige meget. Okay. Whatever, Jennifer! Nu kæft, mand. Det føles som om The New York Giants havde prøvetrænet i mit hoved. Nej, se hvor man er vågen. Linda? Hvad fanden laver du her? Jamen, du havde det så dårligt. Jeg har passet dig. Hvorfor jeg værker, at du passer mig? Jamen, det sagde jeg jo går før. Jeg har ikke set alt. Jeg tager fejl, så jeg er tilbage. Jeg går arbejde med det bare. Bryllupsmusiker. Ikke en rockstjerne. Det kan du godt arbejde med. Du skal ikke arbejde med noget som helst. Så du spiller klaveret ikke her. Hvor jeg skal. Måske skal vi snakke om det, når du har det bedre. Vi skal ikke snakke om noget som helst. Fuck ud. Som jeg aldrig nogensinde. Og kan du så se at fuck ud af min Van Halen t-shirt, inden du jinxer bandet, og vi går i opløsning? Okay, jeg kan mærke, at du står i skuffet over det med brylluppet. Skuffet? Ud! Robbie, kom nu! Vi kommer for sent! Holy crap! Linda, du ser fantastisk ud! Ej, synes du virkelig? Nej, kom, lad os skrive.
skærper mig for verdens slam. Jeg tager 50 år mere i din arm. Fedt. Og så den Julie kom
hjem til mig, før jeg glemte dig. Det er bare løgn. Nej, det er rigtig falsk hjemløs nummer 5. Hun blev rasende, og tog hun her til at glemme for at blive gift. Ja, jeg tror, hun blev bare en del af samlingen, så set jeg også spiller alene. Hvad er CD afspiller? Jeg forklarer senere, hvad jeg skal have. Jeg har brugt lidt tid. Jeg har en del. Vil du hjælpe mig? Jo, har du det? Det lyder som en rigtig idiot. Jeg skal se, hvad jeg gør. Fedt. Giv mig et par minutter til at skrive min sang færdig. Åh. På tre fang sin arter. 1, 2, 3, fang sin arter! Han prøver sgu, så kan det ikke have for 5 minutter. Så kan vi altså over på den anden side vej, og det kan vi vide, hvad det mange år. Glenn, vi har jo ikke travlt. Undskyld, det tog mig så lang tid, jeg skulle lige have styr ordnet med. Så er papirarbejder i orden? Ja. Alt papirarbejder. Alt papirarbejder. JB. Nej! Vi vil gerne giftes i dag. Før vi starter, vil jeg bare lige have lov til at sige på ord. One for the money, two for the show, three to get ready. Go, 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 altså. Vi har ikke hele dagen. Kom nu. Ja, jeg synes den her. Gulia, jeg er lige bryllup. Jeg er sgu da mit bryllup. Trist en dag, så vil jeg gøre dig glad. Når kigen rammer, vil jeg stå for din dør. Det bedste for mig er at være sammen med dig. Jeg henter nær medicinen på dit bud. Bygger et bund, når det kan min kold. Det bedste for mig er at være sammen med dig. Jeg stiller på dig. For dig, når jeg lader min jakke, når der kommer sne. Skal bo dig, klo dig, og du må bestemme, hvad du kan. Hvis jeg ikke vidste bedre, så ville jeg tro på den på min dame. Åh, hold nu kæft, Glenn. Julia og Robbie festede. Julia, ja, rigtig hvad det første skete, siger. Glenn, jeg er virkelig ked af det, men mig og Robbie... Hallo, du skal fandme ikke gøre mig til frontu. Det er dig, der frontu. Jeg var der måske mindst 100 gange. Wow, så er jeg lige pludselig ikke så ked af det længere. Falsk helvis nummer 5. Vil I være så venlige at stikke idioten her i døren? Helt sikkert, baby. Det bliver helt stille og roligt. Jeg vil vaske tårer, mens på jobbet går. Når du kaster op, vil jeg holde dit hår. Det bedste for mig er at være sammen med dig. Jeg siger på dig, for dig. Man ser dine fødder, når de er hårdt. Så brug dig, nu dig. Og jeg vil lade dig snu. Julia, vil du gifte dig med mig? På en betingelse. When you say